klokken. Den er ny. Soveplads, Mums. Det var, Mums. Hvor har du alle de fjer fra, Mums? Fjer? En ravnefjer? Så bliver jeg glad. Se, Mynte. Alle de ravnefjer. Jamen i hulen, er de kommet helt herind? Med ravnen, selvfølgelig. Med ravnen? Ja, den har været herinde. Helt ind i hulen? Ja, Mums. Prøv at se sporene. Der. Godt gået, ravnen. Så har du været helt ind i hulen med, en masse ravnefjer, så jeg kunne vågne og blive rigtig glad. Jeg bliver glad af ravnefjer. Hvorfor har jeg ikke fået nogen ravnefjer? Så må du få nogle af mine, Mynte. Det er jo dine. Ja, hold nu op, Mynte. Der er masser af ravnefjer. Nej. Se her. Ravnen synes åbenbart kun, at det er dig, der skal vågne glad op. Mynte, så må du få dem alle sammen. Nej, tak, Mums. Du skal ikke give din gave væk. Det er bare det, at ravnen går forskel på dig og mig. Og jeg tror slet ikke, den kan lide mig mere. Men hvor skal du hen? Ja, jeg skal ud og finde noget mad. Så skal du tage kurven med. Du glemmer kurven. Mynte, kurven her, Grif! Mynte er ked af det. Bare kunne finde noget, som kunne gøre hende glad igen. Måske kan jeg finde noget ude i skoven. Jeg gider ikke snakke med dig. Det er en rigtig dum dag. Og ingen kan lide mig. Og jeg faldt i et hul med en masse mudder og ler. Og jeg kunne næsten ikke komme op igen. Og nu er jeg møgbeskidt. Tænd dig.
dræbte du bare. Men jeg forstår ikke, hvorfor du skal gøre sådan en forskel på Mums og mig. Mynte glad for den der. Det hele i hulen af det. Der er nogen, der er gået hele vejen igennem vores hule. Men det skal han ikke slippe godt fra. Sådan kommer han. Hvad laver du? Vil du stikke mig ned? Nej. Eller jo. Nej. Det er fordi, der er nogen, der har lavet de der spor i hulen. Ja, det er mig. Ja, du vil stikke mig ned? Jo. Og raven giver kun dig fjer, og jeg faldt i et hul, og så blev jeg meget beskidt, og der var ler og jord, og nu skal jeg vaskes, og jeg hader vand. Vinde, jeg har en overraskning til dig. Jeg har lavet noget til dig, du bliver glad igen. Hvad siger du så? Nej, hvor er den flot. Har du selv lavet den? Ja, den. Og den har noget i næbet til dig. I
Og den, den fjerde, den er til dig. Nej, jeg ved ikke rigtigt. Når den rigtige ravn ikke vil give mig noget, så... så tror jeg ikke, at jeg vil have noget. Hej, ravn. Vente. Det er dig, ravnen vil snakke med. Jamen, jeg tror ikke, jeg vil snakke med den. Jo, kom nu, Mynte. Kom. Kom, den, den har noget til dig. Tak, Ravn, så er du alligevel lidt sød. Så, så bliver du glad igen. Ja. Bliver du glad igen? Ja, nu du bliver jeg glad igen. Jeg har fundet mad til her. Kan du se? Til dig? Og sig det til mig? Ja. Den er til mig. Nej, det er mig. Nej, men det er... Intet er så dejligt, synes du vel, som at sive her. Drømme, tanker flyder af sig selv. Tryk dig en gang på næsen og kilde på din store tår. Når vi sidder sådan sammen, så går tiden helt i stå. Kom her, Mynte. Nu jeg holder dig så blødt og tæt. Og når alt er tyst. Og når maven den og mæt, for jeg lyst til at trykke dig en gang på næsen og kilde på din store tår. Når vi sidder sådan sammen, så går tiden helt i stå. Jeg lusser dig en gang på øret. Du skal krammes, du skal kæles. Du er min lille snut. Snut. Mynte? Ja. Ja, prøv at se. Når det her, det tør, så, så kan det sagtens komme af. Ja, juppi! Så, Mynte, nu skal vi ind og smede. Til dig! Mops! Mops! Se her. Mops, vi kan tage den her med ind i smedjen og brænde den. Så bliver den hård, og så går den ikke så let i stykker. Ja. Ja. Kom! Ja. Luk dig! Nå. Det vil den ikke. Okay, luk dig! Mops, er det, er det en lerravn? Ja. Ja, det ligner det ikke. Nå. Nej, nej, det er også en, det er en lærdue. Det er en lærdue. Det er det. Nå, det ligner det. Ja, det er det også. Vågn nu,